Det er Magnus, der har spurgt, om jeg kan lave en video til den nye Tinka-sang, og selvfølgelig kan jeg det. Så her kommer lige en lynhurtig gennemgang, hvor vi starter med at kigge på verset. Verset det består af en figur, hvor der er to toner, som kører hele vejen igennem, og nedenunder det, der skifter bastonen så mellem tre forskellige toner. De to toner, som man skal holde hele vejen igennem, det er anden bånd på G-strengen her, og så er det tredje bånd på B-strengen, altså den anden tyndeste. Det er de samme to toner, som du har, når du spiller en D-akkord her. Og D-akkorden er også den første akkord i verset her. De to toner, de kører som ottendedel her, hvor jeg starter med at spille den lyseste, altså B-strengen her. Og du lægger måske mærke til nu, at jeg spiller med fingrene og ikke med plektaret her. Det er simpelthen fordi, vi skal spille både bastoner og fingerspil på samme tid. Mens de her to toner de kører, der kommer den første bastone lige på 1, og det er altså tonen D. Og så på i samme takt på 2 og, altså lige inden træslaget, der skal vi have tonen B, det andet bånd på A-strengen. Så nu spiller jeg lige bastonen alene, og den siger sådan her. 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4. Og hvis vi så sætter det sammen med den anden figur fra før, så det siger 1 og 2 og 3 og 4. Så siger det 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4. Det er lidt avanceret. Sådan rent teknisk, man kan lige huske sig selv på, at det er, når man spiller G-streng hernede anden gang, at man skal spille bastonen. Så altså helt i slow motion, så siger det 1 og 2 og 3 og 4 og. Den næste tone, vi skal bruge i bassen, det er tredje bånd på den tykke E-streng, det er tonen G. Og den kommer desværre også på et lift, så det vil sige igen, når vi spiller G-streng. Så hele figuren den siger sådan her, det er en hel takt, her er ikke nogen skift. 1 og 2 og 3 og 4 og. Og så skal man altså lift op til den også. Jeg ved godt, det er mange lifts her, det er lidt avanceret. Nu prøver jeg lige at spille begge takter her i ultra slow motion. Og læg lige mærke til fingersætningen her, for at jeg har fingre nok til at komme op på bastonen, så bruger jeg altså lillefingeren til den her nede i tredje bånd, og så langefingeren til G-streng. Så det lyder sådan her. 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 forfra. Så er man bare rundt igen. Gør det lige en gang til lige lidt hurtigere. 1, 2, 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og. Så i normalt tempo, så skulle det gerne lyde sådan her. Og nu sagde jeg altså, at jeg spillede det hele med fingrene og ikke med plektar. Hvis du gerne vil spille med plektar, så kan du undgå eller undvære figuren der, og så bare simpelthen spille de her tre toner, der er i den første. Og så bastonen, og så de to igen. Det vil altså sige, at du skal have den her finger til at dæmpe D-strengen. Så man gør sådan. Og det samme med G her. Der kan man faktisk godt have en løs D-streng med. Så lyder det sådan her. Det er lidt nemmere, men stadigvæk, der er noget med at skal dæmpe nogle strenge og sådan noget, som kan gøre det lidt avanceret. Der er også en anden ting, som jeg fuldstændig har glemt at sige, og det er, at jeg spiller det her en halv tone lavere end originalen. Så hvis du skal spille sammen med originalen, så skal du simpelthen have en kabo på i første bånd, og så lige rykke det hele op. Nu er vi kommet til omkvædet, og akkorderne i omkvædet, det er D. Jeg spiller en A. Sus 4, det er den her, hvor man har en finger op i tredje bånd her. Og så spiller han E-mol 7, og det er altså, hvor den her i tredje bånd den bliver liggende. Og så kommer der en helt almindelig G-akkord til sidst.
rytmen hertil, den ser sådan her ud. Og her spiller jeg altså ned. Det er en 16-dels rytme. Ned, op, ned. Og ned, op, ned. Jeg skulle lige tælle for måske. 1, 2, 3 og 4. Og ned, op, ned. Og 1, 2, 3, 4. Den her rytme, den passer super godt til. Og hvis du synes, den er for avanceret, så kan du godt slippe af sted med den helt almindelige lejrbålsrytme, men jeg synes, det passer godt til med de her 16-dels underdelinger. Så omkvædet kommer til at lyde sådan her. 1, 2, 3, 4. Et superkort kig på den nye Tænkersang. Jeg håber, du kunne bruge det her til noget. I hvert fald så husk at smide en kommentar, hvis du har ris eller ros. Og selvfølgelig tak fordi, at du kiggede med.